Og det er jo det her med, at vi aldrig kommer i mål. Og det er ligesom den viden, SMU egentlig er centreret omkring. Og det kan vi høre, det er blevet bærere af nu. Så det vil sige sådan, at mit projekt er lykkes. At det der med at have mål og delmål og dit og dat, det må I gerne, men kun hvis det gør jer glade. Fordi I kommer aldrig i mål. Og om vi kalder det et teaterstykke, eller et cirkus, eller et maraton, så er livet ikke andet end det. Og det er ret voldsomt at vågne op efter sådan en kæmpe brandert, hvor man har gået i vuggestue og børnehave og skole og prøvet på at leve op til et eller andet curriculum, som man ikke selv vidste, hvad var. Og så har man fået mand og børn og hus og carport og prøvet sådan at gøre alt det der blev forventet af en. Og så vågne op, det er jo sådan en kæmpe brandert. Eller polterappen i Thailand eller et eller andet, hvor man ligger med sådan en tatovering i panden og tænker, hvorfor fanden tager jeg ja til det? Eller vidste, kunne jeg ikke mærke, at de stod der og tuschede mig i panden? Nej. Fordi I var tjekket ud af følelserne, og I var ikke i kontakt med jer selv. Det er egentlig det handler om. Så nu er I begyndt at komme mere i kontakt med jer selv. Og det bliver virkelig spændende at se, hvad det ligesom bærer med sig herfra. Ikke? Og det er jo ikke finere, det er også lidt det, I har troet, at det handler om at komme først, og have den højeste vibe, og den fedeste bevidsthed, og dem med flest penge, og de største bryster. Og, altså, det er jo slet ikke det handler om. Så I har ligesom været på sådan et sådan succesræs, og er nu ved at erkende, at alt det, I har kæmpet for, og løbet efter, og stilet efter, og stået op om morgenen for, det er sådan en stor løgn. Ligegyldighed, illusion i virkeligheden. Ikke? Så det handler egentlig i høj grad om at tillade fraglæde langt mere, end det handler om at jagte. Prøv igen at tænke over, hvor meget I har jagtet. Fra morgen til aften, der er ikke noget at sige til, I er lidt trætte. Det er en pind med en gulerod, og så kan man virkelig støje afsted i sådan et langt maraton. Og man kommer aldrig i mål. Og det er også den følelse, I har haft, hvor er det fucking mål? Og hvordan kommer jeg derhen? Og ja, altså, hvem skal man knalde for at få en latte? Den er ikke helt dårlig. Det er den vibe, man har. At det er simpelthen for irriterende, det setup, der foregår. Og jo mere man handler, jo mere man spæner, jo værre bliver det på en eller anden måde. Ikke?